ude for byen Moab, der lever det vilde vesten. Og det er der, vi er taget til nu. Jeg står på Sean's Wagon, og det kan altså ikke blive mere vildt USA, western, wannabe i hvert fald. Vi er alle sammen taget herud, vi har startet vores autocamper og forladt den RV campsite, campground, vi bor på, og kørt 5 miles for at komme til det her sted. Og nu, der sidder alle spændt og venter på det show, vi skal se med cowboys og gunfight. Og så skal vi ind og spise på rigtig cowboy-stil manér bagefter. Sheriffen han overlevede, hvis man nød at næppe skudduellen, og det er jo godt, for vi hæppede selvfølgelig på den gode. Og nu der er vi rykket indenfor i det, der mest af alt minder om en lade. Og vi skal have serveret rigtig cowboy-mad, fordi som stedet hedder Chuck Wagon, det henviser jo til den madvogn, de brugte i de gamle dage i det vilde vesten, når de kørte rundt på prærien. Så vi er lidt spændt på at se, hvad vi skal have serveret. Og hvad er det vilde vesten uden en bestemt slags musik? Country. Vi krydser fingre og håber på det bedste. Og jeg er klar med min madbillet. Nu har jeg fået cowgirl mad. Bagekartoffel, rytterlig æblemos, tror jeg. Jeg har ikke prøvet det endnu. Kylling og en lille glad kagedessert. Og bliktallerken. Det var faktisk lidt det, jeg håbede på. Det er så rustik, som det egentlig kan blive, ikke? Og så, jeg ved godt, jeg snyder lidt med min Cola Light her, men jeg har faktisk fået limonade, og jeg skal lige smage her. Okay, den er god. Det plejer at være så surt, eller sådan harske, man næsten ikke kan få ned. Den der er god. Der var høflig selvbetjening, så nu har vi lige stået i kø hele bundet. Alle har fået deres mad. Man kunne vælge mellem kylling, og så herover, som du kan se, vi er i gang med oksekød. Velbekomme, og så er der vist kun tilbage at sige, jiha! Vi forlader campingpladsen i Moab i samlet trop for at køre til Hole in the Rock. Vi skal ankomme tidligt, så vi er sikre på, at der er plads til alle vores campere på parkeringspladsen. I Hole in the Rock kan vi se et hjem, der er sprængt med dynamit ind i klippevæggen af danske Albert Christensen. Han og hans kone Gladys ligger i dag begravet i haven. Albert døde i 1957, mens Gladys døde i 1974. I haven finder man også gamle effekter fra Danmark og USA. Vi har aftalt, at vi skal have en rundvisning i Albert Christensens særprægede hjem af den nuværende ejer,
dansk-amerikaneren Erik Hansen. Erik overtog stedet i år 2000. Albert Christensen var en sand kunstner, der foruden at banke, bore og hugge klippehuset ud, også malede blandt andet billeder af Jesus. Vi ser mange af hans værker, imens vi vises rundt i det 400 kvadratmeter store hjem. Vi skal videre på vores rejse. Vi skal ind i Navajo-indianernes land og overnatte i Monument Valley, som efter sigende skulle være et af de smukkeste og mest kendte steder i USA. Vi parkerer vores autocamper på plateauet. Der er ingen faciliteter ud over dem, vi selv medbringer i vores vogne. Men i dette scenario føler vi heller ingen behov for dem. Vi holder midt ude i Monument Valley, og denne episke ramme skaber en følelse af respekt og taknemmelighed. Hverdagens små problemer bliver ligegyldige, og vi bliver alle hensat til at være i nuet. Navajo-reservatet er med 45.000 kvadratmeter lidt større end Danmark. Her bor 75.000 Navajo-indianere. Indianer er en samlet betegnelse for de folkeslag og deres efterkommere, som boede i Amerika før den europæiske kolonisering. Nogle af disse etniske grupper, såsom Navajo-indianerne, findes stadig. De levede der også, da Leif den Lykkelige opdagede Amerika i sin tid. I USA er den politisk korrekte betegnelse nu Native Americans eller indfødte. Vi får det første glimt af solen, som kommer op i horisonten. Det er et fantastisk syn. Vi nyder alle stilheden, naturen og den rene følelse af at være til. USA er kontrasternes land, og det oplever vi gentagne gange på denne rejse.